Vi skal i dag snakke om termodynamikkens anden hovedsætning, som beskriver spontaniteten af kemiske og fysiske processer. For at en proces skal være spontan, skal tilvæksten i entropi være større end 0. Det kan man fx se her et eksempel, hvor du har en meget ordnet masse, det vil sige, at du har meget lav entropi, der går til en meget uordnet masse, som så har høj entropi, hvilket vil sige, at tilvæksten i entropi er større end 0, og du derfor har en spontan proces. Den modsatte proces, hvor du går fra en meget uordnet masse til en meget ordnet masse, det sker simpelthen ikke. Så kan vi se her et eksempel, hvor man har en høj temperatur og en lav temperatur, hvor vi spontant vil se, at T1 vil blive lig med T2. Og det kan man blandt andet udnytte, hvis man har en varm kilde her, der løber ned over her, så kan den udføre arbejde for et system, og det ser man for eksempel i en bilmotor. Man kan også se et andet eksempel på spontanitet, hvor man for eksempel her i et lille volumen har en gas med meget højt tryk, så vil den spontant udvide sig til et stort volumen, hvis man åbner slusen her. Så spontant udvide sig her, så trykket bliver det samme i hele beholderen. Og for en idealgas, der vil der gælde, at den indre energi og entalpien vil være lige med 0. Rent matematisk kan man beskrive den her varmemaskine, som man kalder det, på den her måde, hvor man kan se, at den totale entropi vil være givet ved det her, som, hvor TH altid vil være større end TC, hvor derfor, at den tilvæksten i entropi altid vil være større end 0. Hvis man så har her, bruges det formelle udtryk for ændringen i entropi, som er det reversible, den reversible varmetilførsel divideret med temperaturen i situation 1-2. Og hvis du så indsætter første hovedsætning, samtidig med at du udnytter, at der er tale om idealgas, så vil du kunne få et udtryk for ændringen i entropi, der ser sådan her ud, som er en funktion af T og V. Og det gælder altså kun for en idealgas. Hvis du så gerne vil have en funktion af T og P, så kan du udnytte, at CV heroppe i formlen kan skrives først om til CVM, som så har den her sammenhæng mellem CP. Og hvis du lige bytter lidt rundt, laver lidt matematik, så kan du i sidste ende komme frem til, at entropien vil være en funktion af T og P på følgende måde.